Hej og velkommen til Pindslev Medie. I dag laver vi noget lidt anderledes. I dag unboxer vi Arkibento. Hvad er Arkibento, I spørger om? Det er simpelthen noget månedligt, I får, hvis I begynder at bestille det. Fyldt med anime goodies. Oh yeah. Perfekt pynt til værelset. Eller kontoret, eller hvad I end har. Så ja. Det er for alle aldre. Stort set. Så ja. Og der er et nyt tema hver eneste måned. Det her er højst sandsynligvis december. Ja, nu tænker jeg sikkert, men det er februar. Ja, okay, men det tager lidt lang tid for sådan en her at komme fra. Jeg aner ikke hvorhenne fra hertil, for vi ligger lidt, eller sådan lidt, eller jo, vi ligger i Norden, men stadigvæk. Den har været lidt rundt omkring. Så ja. Men hvis det er december, at det er harmony måned, at det er harmony tema. Hvis det er januar, er det hero. Så ja. Godt det samme alligevel. Oh yeah. Jeg kan ikke vente med at åbne den her. Nu inden vi lige åbner den her, er lidt bonusinfo. Der er en special t-shirt med hver eneste måned, og I kan selv bestemme den størrelse, I vil have. Og så er der også sådan en pin, altså en nål, og noget eksklusivt, som Arkibento kun sælger, eller jo. Så lad os åbne den her bandit. Finesse. Okay. Nej. Holy shit. Holy shit. Holy shit, det er hero. Jeg tror, det er hero, det her. Det er. Okay, jeg skal lige. Okay. Hold op, ja. Okay, det. Jeg skal lige have været. Som I kan se her ved låbet, det er, at I kan følge Arkibento på Instagram. Det I først gør, det er, at I enten åbner den her, eller bare tager et billede, hvor I har den, og sætter det ind på Instagram. Og deler det. Lad det sådan. Jeg har ikke Instagram, så. Ja, eller bare Facebook eller Twitter. Så. Ja, men jeg har ikke lige lyst til at gøre det her, så jeg virkelig. Eller måske gør jeg det. Nå, lige meget. Den første ting, vi tager, det er den der pin. Og det er. Jeg ved ikke lige, hvem det er, så jeg tager den lige op mod jer. Måske. Nogle af jer ved, hvem det er. Ja. Godt. Så lad os tage t-shirten her. Den er fed. Det er så t-shirten her, hvor vi har Saitama fra One Punch Man, Deku fra My Hero Academia, og Zoro fra One Piece, og Goku fra Dragon Ball, og en eller anden, jeg ikke ved, hvad med er. Så det er da en fed t-shirt. Det kommer jeg til at bade godt. Det er godt så tid. Godt, så. Ja, nu ved jeg hvor. Nå ja, og her er den næste, det er sådan en. I kan vel godt bruge den som nøglepind. Den er fra JoJo's Bizarre Adventure. Det er nok ham der. Det er nok der. Den sidste jeg er fra. Og jeg har ingen anelse om den her fyr er. Men den ser sød ud. Cute. Okay. Så lad os tage den her. Det er en scouter fra Dragon Ball. It's over 9000! Kan videre, men. Okay, der er kun 2 farver. Der er rød og grøn. Så. Ja, det er jo den rød. En af mine lykkefarver er rød, så det er jo fint nok. Godt, så lad os tage den næste figur. Og det er Monet-chan fra One Piece. Harpy. Og du kan enten ende med at få Monet, som vi har fået her, Roanoa Zoro, eller Nico Robin, eller Virgo.
Sådan. Fedt. Og så det næste her. Det er Kibento Exclusive. One Punch Man tema, og... det er en sovemaske. Det er en sovemaske. Genialt. Og det næste her er klistermærker. Jo, det er klistermærker. My Hero Academia. Klistermærker. Se, der har vi dem. All Might, Deku, og alle de andre, jeg ikke husker, hvad hedder. Men, ja, det er fedt nok. Og, endnu et klistermærke, jeg tror, er det en YouTuber, eller... Måske er det, jeg er ikke helt sikker, men det ligner noget. Det kunne næsten lige noget for en lidt af kombination på Dragon Ball og noget helt andet for. Det er Jinchuriki, der er blevet blå. Grineren. Og endnu et klistermærke fra JoJo's Bizarre Adventure. Så ja. Okay. Og nu kommer vi til det her. Det er selvfølgelig, så man kan se, hvad det her indeholder. Okay, så. Det kan I se her. Så den bonus item var en Peach Milk Mickey Tea sticker. Jeg er ikke en. Okay, det er fint nok. Så, og den sovemaske vi fik, det er en ud af de 2 vi kan få fat i. Det er, vi fik fat i Saitamas elev. Jeg ikke huske hvad hedder. Men jeg har lige set One Punch Man færdig, men nu kommer det til tider ret dårligt, så ja, det er fint nok. Og så tror jeg vist, vi kunne have fået fat i andre One Piece figurer, som vi kan se lige her. Det ligner Shanks. Vi kunne have fået fat i Shanks og Luffy, eller Ace, eller Smoker i Tashikis krop, og Tashiki Smokers krop. Og Smoker. Normal Smoker. Eller, altså bare noget, de viser os. Hvis det er sådan, så hvis jeg havde fået et ord, havde jeg nok givet ham til min storebror. Men, ja. Men, der er også noget andet, var Kibento. Det er Featured YouTuber. Se, det var det bonus item der. Det er hende. Sådan, der. Så ja, hvis YouTube blev lavet om til anime godis i det her, og så er der lidt info på min favoritanime. Godt, her er så alle tingene. Vores scouter, fantastisk. Vores Monet-figurer, også fantastisk. Vores klistermærker, en sovemaske. Jeg ved ikke, jeg får brug for den. Vores pin. Vores klistermærker, og den her lille nøglering-agtige ting. Fedt. Så ja, fede ting. Og nu tænker jeg sikkert, hvor meget koster det? Jo, der er faktisk okay billigt for alt det her. For det her er nok værdi over $60 og mere. Så ja, det er forskelligt for, hvad I bestiller. Der er engangs, hvor I bare får en. Der er der, hvor I bestiller dem i 3 måneder. Og så er den, hvor I bestiller dem i et halvt år. Og det skal selvfølgelig forskelligt fra pris til pris. Men det er ikke så dyrt igen. Det koster sådan lidt over $30 for det her, alt det her. Så det er en god handel. Jeg kan ikke sige, at de snyder os ikke. Så ja, ventetiden er måske lidt lang, men hvis vi tænker på, at den skal igennem post og alt det andet der. Ja. Men det var sådan den første af et par stykker. Så ja, men det var alt for denne unboxing. Så vi ses.